hører jer herover. Mm. Du er nødt til at se det utrolige app, jeg har downloadet. Hvad er det, Johanne? Hvad er appen? Den hedder Tinder. Tinder? Den lader gå på dates. Kan du huske dem? Hvad der gav med en god gammel skidnapning? Oh, men der er ikke brug for det længere. Appen. Meget moderne. Appen, ja. Hvordan fungerer det, Johanne? Først skal man uploade billeder af en selv til applikationen. Jeg skal selvfølgelig bruge nogle af de unge billeder. Er det ikke en smule bedragerisk? Nej. Du burde bare lige lidt ungdomstrøn at drikke, før du går på den. Det ser ikke komme. Johanne, hør lige. Min søster fortalte mig, hun lagde århundredes træk på mig. Hun sagde, at ungdomstrylledrikken nok var en smule problematisk. Problematisk? Umoralsk endda. Hvad mener du? Jeg mener, at hovedingrediensen er blod fra spædbørn. De har en masse blod, Myria. Hvad skal de gøre med det blod? Kan de så godt glætte? Hvis jeg var et spædbarn, Myria, og en sød, grøn, gammel dame gik over til mig og sagde, hallo, barn, jeg skal på en date senere, og de forventer, at jeg ser ung ud. Må jeg få noget af dit blod? Hvad er det, Myria? Jeg vil give en blod. Du har brug for det.